så kan det nok være, at pigen fik en anden lyd, og de voksne, de blev lidt bange og tænkte, hvad i alverden er det for noget djævelskab, psykopaten har taget med der, og har tænkt sig at vikle det et stykke reb rundt om halsen på de unge mennesker. Nej, det har jeg ikke det. Nu må jeg egentlig godt stoppe med det vinkeri. Det ser jo bare pjattet ud nu. Det er rigtig godt. Nu skal I se, vi skal have den mystiske intelligens sat fast på Markus og på Malte. Men vi skal lige have målt en gang. Vi skal lige, det ser rigtig godt ud. De er nogenlunde lige høje. Det skal de nemlig også være, fordi hvis man skal... Du er lidt... Ved du hvad, Markus? Du er lidt højt. Ja, ved du hvad, vi bliver nødt til at skære toppen af dit hoved. Så bliver... Nej, det kan vi ikke. Så gør vi noget andet. Så får vi lige Markus... Vi får lige Markus ned på knæet. Nu skal vi bare se. Sådan der. Det er nemlig meget... Nej, nu går det ikke, fordi nu er Malte bare blevet kæmpet. Så får vi også bare lige Malte ned på knæet. Nu skal vi bare se. Sådan der. Okay, sådan der. Nu sker der noget. For nu trænger vand i den ene ende af den mystiske hemsterkæs. Og med et snuptag sætter den vand på hovedet af Malte. Og den er rigtig pænt til dig, den der Malte der. Så nu kommer der det, man kalder en overraskende udvikling i nummeret. For nu kommer stik mod alles forventning det lille tiltag, at jeg tager fat i den anden ende af den mystiske intelligens og placerer på hovedet af Markus, og den er eddermame også pænt til dig, Markus, der. Okay, og nu begynder nummeret stille og roligt at tage form, fordi nu er det så, at vi drejer Malte mod Markus, og vi drejer Markus mod Malte, sådan der. Og Malte, hvis du lige rykker dig lidt bagud, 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 stop! Sådan der. Malte og Markus, I skal nu sidde fuldstændig stille. Kom her. Er der nogen, der kan gætte, hvad der så skal ske? Den skal hvad? Den skal gå for lille! Ja, den skal gå for lille! Og ved kort øjeblik, mine damer og herrer, så placerer jeg den frygtløse artistmus Julius på midten af den her silketrådspapirs tynde line. Og så vil der ske det, at Julius, han vil kigge på Markus. Og han vil kigge på Malte. Og han vil så gå hen af den silketrådspapirs tynde line, hen mod det ansigt, som han synes er det smukkeste. Har vi alle sammen forstået reglerne? Det her, det er altså en mindre skønhedskonkurrence mellem to meget, meget flotte fyre, og det er en mus, der er dommeren. Er I klar? Jeg skal bare lige huske på, at når jeg nu sætter Julius på midten af linjen, så skal I alle sammen være meget, meget stille, fordi han kan have svært ved at koncentrere sig, og hvis han styrter ned, så drætter han ned i det her, altså på den stenhårde scene, så kan han flækken foretage, eller forstue sit hale, eller et eller andet, det kan gå helt galt. Sådan der. Og jeg skal lige høre Malte og Markus, er I helt klar? Er I sikre på, at I ikke er bange for mus? Det kan være, I bliver nede hjemme. Okay, så går vi i gang. Kom så, julefar. Op lige. Vi har mus på linjen, mine damer og herrer. Og han går mod... Han venter. Og hvor skal du hen, Julius? Han kigger på... Han kigger nedad. Ret der håndskær, han kigger på... Nej. Han kigger lidt nedad. Han kigger over mod... Han kigger mod Malte. Han kigger mod Malte. Han kigger mod... Han kigger nedad igen. Der går noget ud af bagenden på ham. Ej, det er helt ærligt, ja. Det er det, jeg får nået, altså. Mine damer og herrer! Giv en kæmpe stor hånd til mig! Det er jo helt fantastisk, bare du skal til. Nu tager jeg lige. Ej, Julius. Lige på drengens hoved. Admand. Ved du hvad? Det er jeg virkelig frygtelig ked af, det der, Markus. Det er fine hår, det der. Vi gør lige sådan der. Ved du hvad? Det går ind med noget vand og sæbe eller noget trædom.